er vi snart ved at være i City 2. Jeg skal lige se, om der kommer nogle cyklister. Det gør der ikke. Altså, det er ikke mig, der kører bilen bare roligt, Thomas. Jeg vil bare lige ikke skygge, så han ikke kunne se i side spejlet. Men vi er som sagt på vej i City 2, og Thomas har et gavekort. Altså, jeg tør næsten ikke sige det, men det gavekort er næsten 3 år gammelt. 3 år. Det udløber i morgen. Det udløber i morgen, så nu har han jo travlt med at få brugt det her gavekort. Jeg tror da, at han fik i fødselsgave på et tidspunkt. Og nu har han altså travlt med at nå at få brugt det i dag. Og det eneste sted, de har sådan en tøjmand, som det her gavekort er til, det er inde i City 2. Så derfor tager vi i City 2 nu. Og pigerne er jo som sagt SFO, så det er bare mig og Thomas. Og vi har også været at løbe her til morgen. Vi har været rigtig aktive, så det er jo bare skønt. Og nu kan I jo se min hårfarve. Jeg ved jo ikke, hvad jeg siger til den. Nu har jeg jo været bad efter, at jeg er ude at løbe, så det kan godt være lidt svært at se. Men der er sådan en rødlig skær i. Og det er jo som sagt min datter Nadia, eller vores datter Nadia, som har farvet mit hår. Jeg synes faktisk, det blev meget pænt. Så ja, jeg optager videre en gang, når vi er i City 2. Vi skal også lige have en frokost inde i City 2, ikke skal jeg? Jo. Og vi skal også kigge bare lidt i H&M. Bare lidt i H&M. Jeg elsker H&M. Men det vigtigste er, at Thomas får brugt sit gavekort. Ja. Så hej så længe. Og følg endelig med på den her video. Ja, du har også motioneret så meget, så det er klart, at du har brug for meget vand. Jeg glæder mig til at komme og spise med dig. City 2 er stort. Det går helt derovre fra og hele vejen hen der til jer, der ikke kender City 2. Så mig i hånd. Ja, i forhold til, at det er sommerferie, ikke? Jo. Det er også stadig sommerferie. Ja, det er nok derfor. Ej, hvor er det dejligt varmt. Nu er jeg vådt hår, så jeg har det ikke. Altså, jeg sveder ikke, så derfor har det fint med varmen. Ja. Jeg var noget rød tomaten, da vi har været ude at løbe sammen. Ja. Der... Du har gjort det godt. Tak, skat. Jeg vil jo gerne lidt i form. Men det er den her City 2. Yes. Det er også rart at have lidt frihed nu, pigerne i SFO. Og mig og Thomas har noget tid sammen. Det synes jeg også er dejligt. Ja, det er skønt. Så kan I se der. Så skal jeg have et sommerhalløj ind til 26. august. Åh ja, men vi skal lige have et billede af os to herude foran City 2. Skal vi. Er du med på det? Ja. Så håber jeg bare, at vi kan finde det, der hedder din tøjmand. Se, det er H&M, skal? Ja. Eller skal vi lige finde din tøjmand først? Skal vi ikke lige forklare det? Jo, vi må hellere gå i din tøjmand først. Jeg har det med at bruge pengene af mulige andre steder. Der er altså ikke så mange herinde, Thomas. Og der er jo dejligt køligt. Jeg elsker faktisk nogle store shoppingsteder. Og der er også sådan lidt køligt i det. Det synes jeg er rigtig fedt. Og hvor alle forretningerne er samlet. Ja. Men jeg tænkte, vi skal finde det, der hedder din tøjmand. Det er meget fedt tøj. Det har en i Kaufman. Så kommer Fedt og BR. Ja. Men skat, jeg tror altså, vi skal have elevatoren op. Skal du ikke over på? Jeg er lige inde og kigge i Fedt og BR imens. Sådan nogle kunne vi jo godt bruge til haven, hvis nu vores ene basketball bliver væk. Men vi har den jo også endnu. Så det behøver vi vel ikke. Thomas er lige henne for at se efter en oversigt. Jeg må vist hellere gå ud og se, om han... Hvad er det her for noget? Og det er simpelthen, at han har en benet svinger rundt. Sådan en kan jeg da huske. Jeg havde engang, da jeg var lille, tror jeg. Nu kan jeg se Thomas. Hej skat, fandt du ud af det? Hvad skulle man gøre? Okay, så vi skal ovenpå. Prøv at se, der skal op ad trappen der. Prøv at se den legeplads deroppe. Kan du huske, pigerne er lege op på den? Kæmpe center. For alle jer, der ikke kender City 2. Altid hyggeligt, og der er også McDonald's, og der er biograf. I Merco ligger nede under, Thomas. Ja. Men pigerne har i hvert fald leget mange gange på de der legepladser der.
Nu skal vi op i City 2. Fedt, fedt, ikke? Jo. Kæmpe center. Ej, nu kan du da ikke sige, at der er mange mennesker, Thomas. Nej, nej, overhovedet. Jeg føler næsten, vi har det for os selv. Ej, der er Hoppeborg. Ej, hvad er det vildt at se sådan en biograf dernede? Ej, det er for kartoffel. Tror du ikke, det er fordi, det er sommerferie, der er så meget? Ej, hvor sjovt. Se, Thomas. Ej, de ryser derfra. Det skal jeg altså lige se. Det gad Amalie og Sofie sikkert godt. Lige nu, så tror jeg, at de æver sig over, at de ikke er med. Ja, de må med næste gang. Det er meget sjovt. Det er det, vi har indtil 26. august, så. Jamen, det er der, ja. Jeg tror, det er noget... Jeg tror, det er noget sommerferie-sjov. Fedt! Så starter vi med at bruge dit gavekort. Hun går der, han. Har du fundet nogen? Jeg prøver lige at løfte. Jeg kan ikke. Ej, jeg kan sgu ikke få det til side. Nej. Ej, hvor sjovt. Prøv at se den her væg. Den er lavet af træ, eller der er sådan noget træ på den. Ja. Det har jeg slet ikke lagt mærke til før nu. Hvad for nogen er du med at vælge? Sorte, ja. Ej, de er også fede. Ja. De er fede, skat. Og du havde altså også en god numse i dem. Tak. Så bliver det ikke bedre. Så bliver det dem. Ja. Godt. Så lad os gå og få brugt det gavekort. Ja, det er på tide. Du må hellere se, hvad brugt det gavekort. Det er på tide. Er du glad nu? Du mangler også nogle flere shorts, ikke? Eller cup shorts, eller hvad man kalder det. Så, kom vores mad. Vi er lige inde på den her Café Crema, hedder den vist. Vi siger det to. Er det ikke Café Crema? Jo, det hedder den. Jeg prøver at se, der er brændeovn derom. Åh ja, der er ild derop. Ej, det har de vist også på Vivaldi. Hvor der er ild, som om der er sådan en pejs. Det er meget sjovt. Nå, men vi har bestilt sådan en burgermenu. Nej, der er en flue i maden. Det gider jeg altså ikke. Jeg kan ikke have fluer. Jeg kan altså ikke have flue i min mad. Jeg kan slet ikke have det. Nå, men vi har valgt sådan en burgermenu, som mig og Stine også fik, da vi var her på Ros Torv. Nej, Ros Torv. Slud og vrøvl, siger de to. Ser den ikke lækker ud? Og de der pomfritter, ikke? Det er altså ikke churros og is. Nej. Kan ikke se, det ligner de her churros? Gud, det ligner det sgu da. Ja, det er ej, nej, det er pomfritter. Ja, det kan du godt se nu, hvad du mener. Ej, det er altså pomfritter. Men men det smager godt, ikke? Jo. Og så det her salatmarinæs, det er nu ikke det sundeste, men altså. Nej, det nu har vi jo motioneret det. Ja. Og det smager godt. Det gør det. Så må vi godt. Så lige før, det er de bedste pomfritter, jeg har fået. Og det er simpelthen så lækkert lun, ikke? Jo. Så tænker på, at vi kunne... tage pigerne med hjem på vej hjem i bilen. For SFO. Ja. God idé. Så når de også eftermiddags frugt, eller hvad det hedder derovre. Ja, og vi har også købt noget lækkert med hjem til dem. Det var jo inde at shoppe i Føtex. Det er rigtigt. Så forkælet børn. Forkælet børn. Jeg kan jo ikke være forkælet med børn. Og især nu, de skal have madpakker med. De får så meget lækkert i deres madpakker. Selvom de også får sunde ting, får de også noget lækkert. Jeg vil gerne have, at det skal være rigtig godt for dem. Så, nå. Hej hej, og tak fordi I så med. Så fik vi hentet Amalie og Sofie i SFO'en, og de har fået iskoldt vand med isterninger. Mm. Og det første, Amalie og Sofie henter, når de kommer hjem, det er deres iPad. Det var det. I dag skal jeg købe en popcornmaskine til Amalie, og jeg har allerede købt den. Du har også, du havde glædet dig sådan til at give Amalie i går, sagde du. Jamen, jeg går lige ud og banden, og jeg fordi så kan jeg få den til. Har I haft det sjovt i SFO'en? Ja. Hvem er I lege med? Nogle søde piger? Ja. Det var nogen, der var lidt ældre end jer, ikke? Nej, Mila, hun var på den samme klasse. Nå, det er hende, der går i din klasse. Og så var der en lidt større pige, ikke? Mm. Og det var Leonora. Er de søde? Men jeg gik hun i min. Nej. Nej, hun er jo større end mig. Men så I lige, hvor god mor var til billiard? Ja, mor. Ja, jeg synes altså selv, jeg var så god. Der var billiard nede i SFO'en, nede i Rotten. Hedder det Rottehullet, Malle? Jeg har hele tiden kaldt det nede i Grottehullet. Så siger far til mig, skat, det hedder altså ikke Grottehullet, hvis jeg ikke hører det. Det hedder altså Rottehullet. Hedder det bare Rotten? Ja, men... Ja, men man kan jo bare kalde det, hvis man har lyst til Grotten eller Rottehullet. Åh, oh, sveder du skal. Er det dejligt med noget koldt vand? Det er skønt.
Ja. Jeg får det. Vi er som sagt lige kommet hjem fra City 2, og nu vil jeg vise med Maja Sofia, hvad vi har købt til dem. Jeg skal lige se, jeg får min popcornmaskine. Hvis man har fået en gave, så kommer der et eller andet skidt med en... Hvordan kan du se, at du har fået en gave, Sofia? Så kommer der sådan, så kommer der sådan noget hvidt med en gave. Nå. Og så man ved ikke, hvem det er fra. Har Sofia sendt en gave til dig nu? Mm. Er det popcornmaskine? Nej, hvad er du så, Sofia? Nu kan jeg se dig. Det er en popcornmaskine. Ja, jeg har glemt det. Ej, det var vildt dyr. Nej, den er ikke vildt. Ej, har du bare samlet point til det? Men vi skal lige se, hvor Stella er mit sted. Hvem er Stella? Det er mit kæledyr. Nå, det er dit kæledyr. Hvor skal du stille din popcornmaskine? Jeg skal lige se mig. Men Malle, er den ikke lidt fedtet i din skærm? Jo. Tror du ikke snart, du skal tørre den med et eller andet? Jo, ja. Ej, har du sagt tak til Sofia for den popcornmaskine? Er I klar? Jeg stiller den herude. Hvorfor kan du ikke se en anden? Nå, det var sød, Sofia. Du har købt en popcornmaskine til din søster. Du skal bare trykke på mig. Nu kan jeg se din popcornmaskine der. Mm. Og så skal vi stille den her. Ej, men skal du så ikke også købe en gave til Sofia? Hun kan godt få et ansigt, der sidder. Ej, nu er der en, der deler popcorn ud. Det er mig. Er det dig? Det er mig, der hende med lidt. Ej, skal du så ikke invitere Sofia og Holly til fest? Holly, altså, inde i Roblox, mener jeg. Nu kommer Sofia. Hvor er du, Sofia? Jeg kommer. Sofia, en dreng. Hvor er du? Kommer du? Ja. Hvor er du? Det er Sofia. Hej, Sofia. Har du sort hår? Ja. Er du en dreng? Ja. Ej, kan man selv bestemme, om man vil være en dreng eller en pige? Ja, jeg vil have en popcorn. Ej, hvor hyggeligt. Jamen. Lækkert. Og Stella var også med. Det må du gerne stille. Dit kæledyr. Har du sagt tak til Sofia? Hvorfor du har nogle gange hendes kæledyr gør? Nej. Han skal jo lukke på toppen, hvad han gør, så læser han avis imens. Oh my god. Det gør. Nå, men nu vil mig og far gerne have, at I lige slukker, eller sætter på pause. Fordi vi vil gerne vise jer, hvad vi har... Stella forholdt sit hus. Vi vil gerne vise jer, hvad vi har købt til jer, siger det to. Okay. Ikke? Så vil vi gerne have, at I lige er nærværende. Jeg vil ikke, at Og er I klar til at kigge? Ja. Først, er I klar? Yeah. Først har jeg denne her. Det er bare min sminktaske, jeg havde med, fordi jeg lige skulle sætte make-up med bilen, ikke? Så det er ikke noget nyt. Jeg havde bare lige med, så satte jeg make-up med bilen, mens Thomas kørte til City 2. Er I klar til at se, hvad vi købte til dem? Mm. Så var vi i H&M. Og vi fik en rigtig lækker burger derinde. Mm. Og nu skal jeg se med nyt tøj. Jeg synes altid, I mangler cykelshorts. Så et par til Sofia, et par til Amalie, og et par til Sofia, og et par til Amalie, og et par til Sofia. Ej, det er fint, den der lytterunder. Ja, så der er tre par til hver. Hvad siger I så? Siger tak. Ja. Men I skal ikke være skuffet. Der kommer mere. Nej. Jeg fik endnu ikke det der trådene af mine busker, og den kom jeg til at røre dem. Oh. Det kom jeg da også. Gjorde det ikke godt? Jeg kom til at gøre sådan her. Oh. Men jeg kom til at røre dem sådan her. Hvad fik I egentlig til frugt i SFO'en? Vi fik bare frugt. Mm. Men det er fordi, jeg synes, I snakker, vi skulle have pasta og salat. Men der stod på skiltet, men så fik vi det ikke, så fik vi frugt. Nå, det er jo også fint nok. Nå, er I klar til næste pakke? Den er meget bedre, tror jeg, den her. Ej, jeg skal lige se, hvad far han fik købt. I ved jo godt, at far har glemt at bruge sit gavekort. Det kan være, at far selv skal vise, hvad han købt. Ja, det er godt. I City 2. Og vi mødte en fan, der var for at tage et billede med os. Og så sagde jeg, at I var i SFO. Hvad var det nu, pigen hed? Hvad var det? Far har købt nogle shorts. Er det ikke flotte? Ja. Jeg synes også, at det er rigtig sejt. Ja, og de har en lidt anden farve, end dem, jeg har på. Ikke? Oh. Så fik du brugt dit gavekort. Ej, Mila. Så fik du brugt dit gavekort. Ja, så fik du brugt det. Men hvad var det, den søde pige? Der kom en sød pige hen, en fan af os, og kom og sagde, hun var fan af os, og ville gerne have et billede med os. Hun var super sød. Jeg tror, det var hendes mormor, hun havde med. De var i hvert fald meget søde. Alberte hed hun. Jeg tror, hun hed, ikke? Ja. Ja. Men jeg sagde, I var i SFO. Nå, nu skal jeg se. Så var I i Føtex. Vi var i Føtex. Og se, hvad far fik købt til dig, Malle. Hvad er det? Pumpecyklen. Så vi kan prøve din nye cykel snart. Prøv at se det. Ligner en eller kredspip. Ja.
Det er en lang lakridsbit. Og jeg har købt en gave til Sofia også. Værsgo. Nej, det er bare for sjov. Ej, pas på, Sofia. Nu kommer der noget godt. Kan du huske, at du hele tiden spurgte mig godt, jeg vil købe det her, Sofia? Var det dem, det her drikker yoghurt? Er det gaven? Der kommer mere. Jamen, det er jo ikke en gave, skat. Det er bare noget lækkert. Det her, det er gaven med tøjt. Bare noget, købt til jer. Det er bare for at være sød. Du har spurgt om drikke yoghurt og mælkesnitter. Men se, så fandt jeg også nogle andre slags mælkesnitter. Der er der lækkert inde i. Og så kommer der noget mere, jeg elsker. Det er nogle andre typer mælkesnitter. Og nu kommer der den sidste lille ting. Det er ikke, fordi det er nogle store gave til jer. Det er bare nogle små ting. Ej, tænk, hvis jeg havde tabt det i vandet. Værsgo. Surprise af. De elsker at få mælkesnitter med i madpakken. Og så køber jeg mig igen den her Dennis Knudsen creme for 100 kroner i Føtex. Den er super god, og der er solbeskyttelse i 15, og der er mod anti-aging mod rynker. Den er altså, den kan anbefales. Det er til mig selv. Og så køber jeg 2 tandbørster. Så. Det var det. Jeg fik dig. Hvad fik du, Sofia? Nej. Men vi har alle dem her. Er det rigtigt? Ja. Lad os se. Men hvorfor er det en forår? Forår? Nej. Men mit har det, fordi der er en forår. Jeg har klistermærker som forår. Men det skulle være sommer, jo. Det er sommer hos mig. Det er og er det påskeharne, eller hvad? Ej, det er nok derfor, de var på tilbud til en femmer, skat. Det er nogle påskekinder, ikke sikkert? Det er nok derfor, de var så billige. Ja, for det er en påskekylling, er det ikke? Men det er altid sjovt at få kinder i, ikke? Er det ikke lige meget? Ja, fuldstændig. Du må også godt prøve at smage din drikkejoghurt. Du har spurgt sådan mig så tit om de der drikkejoghurt. Og en mælkesnitte, det må jeg også. Nå, kan jeg lige sige hej hej? Hej, det er også hej hej, tak fordi I så med. Nami. Hej hej, siger jeg på Sofia. Tak fordi I så med. Sådan, nu kan du sige det. Hej, tak fordi I så. Nami. Ej, du sidder heller også chokolade ud i munden.